God aften og velkommen til Jazz to Go. Jeg hedder Carsten Bæk og jeg er leder af Jazz i Trekanten. Hver onsdag aften sender vi en live jazzkoncert direkte hjem i stuen til dig. I aften er vi flyttet ind i Nikolaj Kirke i hjertet af Kolding by. Vi har inviteret trompetisterne Peter Marot og Jakob Sørensen, og sammen med det lokale klavertalent Jonas Kærgaard, så har de skrevet musik til årets krydsfeltkoncert. Velkommen til Krydsfelt i Kirken. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Så blev der helt stille i den store kirke. Tusind tak, fordi I så med. Tusind tak til Peter Mort, til Jakob Sørensen og til Jonas Kjærgaard for denne fantastiske koncert. Heldigvis så bliver der snart åbnet for publikum igen. Det er åbent nu for publikum til koncerter. Og den 27. og 28. august, så gentager vi den her koncert i to kirker i Trekantområdet. Følg med inde på Jazz i Trekantens Facebook-side, så kan du finde ud af, hvor og hvornår. Og ellers så ses vi jo næste onsdag, den 17. kl. 20, til endnu en Jazz to Go-koncert. Det er koncerten All About Chet, om og med Chet Bakers musik. Vi ses. Tak for i aften.